Jeg er så hoppet over i Excel og vil nu vise jer, hvordan vi med Power Pivot og Cubes for Excel kan generere vores helt egen kube. Og det første jeg gør, det er, at jeg går ind i Power Pivot. Og som I kan se, så har jeg hentet nogle data ind. Og jeg har hentet nogle data ind fra vores aks, en kundetabel og en kundetransaktionstabel. Og de her tabeller skal vi have relateret med hinanden, så vi skal bygge vores datamodel. Og det gør jeg herinde i et diagram view. Og herinde, der ligger der en relation mellem kundenummer i de to tabeller. Så er det simpelthen bare et træk og slip en streg mellem de to tabeller. Og lade Power Pivot håndtere resten. Så nu har vi lavet en relation, vi har bygget vores datamodel, og vi har i groft sagt bygget vores kube. Så hvis jeg går tilbage til Excel, så får vi en pivottabel her, og jeg bygger lige hurtigt en pivottabel op. Således, yes. Så nu har vi lavet en lille pivottabel, og den vil vi så gerne have gemt op på vores server som en kube. Så der går jeg over i vores værktøj Cubes for Excel, åbner det op, og her får vi så et overblik over de kuber, som vi på nuværende tidspunkt har liggende på serveren. Og de her kuber er der så mulighed for at slette, der er mulighed for at redigere i dem. Herinde i vores kubeværktøj, der er der mulighed for at definere, hvornår de her kuber de skal opdatere. Så hvis vi bare går ind og redigerer den her for eksempel, så vælger man her, hvilke kuber projektet skal indeholde, trykker next, og herinde er der så mulighed for at definere, hvornår kuberne skal opdatere, om det skal være et specifikt tidspunkt, eller om det skal være opdateret hver 10. sekund. Det er helt op til behovet. Derudover har du mulighed for at bestemme, hvilke personer, der må se hvilke data i kuben. Og det gør du herinde under Roles, hvor du kan sætte filter på, du kan definere AD-grupper osv. Og det jeg så vil vise nu, det er hvordan vi opretter en kube. Så der trykker jeg simpelthen bare på Add her. Så nu vil jeg gemme vores datamodel op, vi lige har bygget som en kube på serveren. Og den får et navn her, vi kalder den bare Torvald Data. Og så opretter vi ellers vores egen kube inden fra XLA, uden at skue ind over IT eller eksterne konsulenter. Så nu har vi oprettet vores kube, så hvis jeg går over i SQL en gang, og lige giver den en opdatering, så kan vi se her, der er kommet en kube, der hedder Torvald Data, med de to tabeller. Så det er Cubes for Excel, en nemmere måde at generere kuber på.